Husk at like alle mine film ude på YouTube med min søde rare Tontila Tilda. Og jeg vil blive meget glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så I ved det, så nu ved I det. Så gør vi lige sådan der. Sådan der. Få lidt mere med egen film. Sådan der.